Kære musikkolleger, mit navn er Mads Pasberg. Jeg er musikpædagog og arbejder til daglig med at udvikle nye sammenspilsmetoder og alle mulige tricks og værktøjer, som kan hjælpe jer, der står og skal undervise i sammenspil i de forskellige musikskoler og skoler og gymnasier osv. Jeg har fået lov til at komme på jeres musikfagets dag i Haderslev den 15. maj. Og jeg skal lave et kursus, der hedder Sammenspil med hjælp af Ableton. Og så er der sikkert nogle af jer, der tænker, åh godt, det er noget med et stort nyt program, og det er meget svært at bruge, og den slags ting, og det er sikkert også dyrt. Jeg tager udgangspunkt i en meget, meget billig løsning. Og det er, at når man køber et lille keyboard her, som hedder Akai APC Key 25, som er kommet i en ny version, som er en lille smule lækre end det her, så køber man det for 700 kroner, og så følger der et program med, som hedder Ableton, og det er det, vi bruger. Ableton kan bruges som et musikpædagogisk værktøj, altså en slags støttepædagog, hvor man kan have alle mulige forskellige tracks kørende, man kan indstudere vokaler, hvis man fx har et korforløb, så kan man indstudere vokalerne ved det, hvis man først har indspillet dem i programmet. Man kan bruge det på alverdens forskellige måder, som kan hjælpe med at holde gang i et flow, sådan så der ikke kommer en masse ventetid, og så børnene ikke bliver ukoncentreret og kommer til at lave alle mulige forskellige andre ting. Præcis hvad det her redskab det kan gøre, det er selvfølgelig noget, som jeg vil præsentere for jer på kurset i Haderslev, og jeg håber, at I måske kunne have lyst til at se lidt mere, hvad det er for noget, at det kan. Jeg har lavet en masse videoer, der viser, hvordan man kan bruge det her helt konkret i sammenspilsundervisningen. Og den kan I selvfølgelig få, når det er, at I er med til det her kursus. Det er altså det her Akai APC 25 keyboard, som man bruger sammen med. Og der kommer et musikprogram med, og det koster altså omkring 700 kroner. Så det er lige til at holde ud og få købt. Jeg håber at se jer på kurset. Hej hej.